mekanik. Jeg vil snakke om hvordan man kæder Newtons love sammen med bevægelsesligningerne i mekanik. Og det er det, jeg gør her. Så man kan sige, først har vi vores tre bevægelsesligninger her, og det er nogle ligninger, som beskriver bevægelse med konstant acceleration. Og her har jeg så nogle grafer af, hvordan bevægelsen er med konstant acceleration. Og så er det så også utroligt nemt at komme frem til bevægelse med konstant hastighed, fordi så sætter man bare acceleration lige med 0, og så har man ligningerne, som passer med det. Måden, man vil kunne vise de her ligninger her på, det er ved at starte med at sige, at vi tager en funktion her, og hvis vi vil nu vise, hvordan man kommer frem til bevægelsesligningerne for konstant acceleration. Og der starter vi her med at sige, at vi har en acceleration, som er konstant, det kalder vi A0. Hvis vi så integrerer den funktion, så får vi hastighedsfunktionen. Og hvis vi integrerer den i forhold til tiden, så er det gange med tiden plus en konstant, som er starthastigheden. Hvis vi integrerer den her funktion, hvis vi integrerer vores hastighedsfunktion, så får vi stedfunktionen. Og når man integrerer i forhold til tiden her, så bliver det tiden i anden, og så en halv foran, og så videre. Og så har vi vores stedfunktion, som er stedfunktionen til et givet tidspunkt for en bevægelse med konstant acceleration, er lige med en halv gange accelerationen til tiden i anden, plus starthastigheden gange tiden, plus startstedet. Og så har vi dem her. Hvis man vil gå den anden vej, så skal man så differentiere. Hvis man skal tegne det her, jamen så får vi jo en konstant funktion her, fordi accelerationen er konstant. Hastigheden den stiger her. Og hældningen på, hvor meget hastighed stiger, det er jo netop acceleration, fordi acceleration er ændring af hastighed per tid. Så det svarer til hældningen her. Ligeledes heroppe, så har vi stedfunktionen her. Der ser vi, at afstanden til læmet, eller til startpunktet, stiger og stiger. Og hældningen, en tangent til vores stedfunktion, det giver os hastigheden til et givet punkt. Men den ændrer sig, som man jo også kan se her, at hastigheden ændrer sig med tiden. Og man ser, at når det er en accelereret bevægelse, så vil et lille tidsinterval her, i forhold til et lille tidsinterval her, der vil den simpelthen flytte sig mere, når der er gået noget tid, fordi den er accelereret op til en større hastighed. Det vil være det. Ligeledes vil man kunne snakke om, hvad der sker med konstant hastighed. Det er den samme acceleration. Accelerationen er 0, hastigheden er den samme, og stedet strækningen, der stiger hele tiden. Så det er det. Godt. Det var den ene del her. Den anden del her, det er så Newtons love, og jeg vil fokusere på sammenhængen med Newtons love og så de her stedfunktioner. Så lad os prøve at se. Når vi har Newtons love, så er det den samlede kræfter er lige med masse gange accelerationen. Her er pointen, at de samlede kræfter her, det er alle de kræfter, der virker på legemet. I virkeligheden burde man skrive den her formel op på tre udgaver. Man burde skrive Newtons anden lov op i x-retningen, Newtons anden lov i y-retningen og Newtons lov op i z-retningen, som vi ikke ret på her, hvis man havde det i 3D. Fordi kræfterne, den ene kraft i en retning giver en acceleration i den her retning, men er uafhængig af hinanden. Så hvis man bliver påvirket i den ene retning, vil der ikke ske nogen bevægelse i den anden retning. Så man burde skrive den op for x og y og z-retningen. Pointen er, at her er alle de kræfter, der påvirker læmet, og her er det så, hvad der så sker med læmet. Man påvirker kræfterne, og så er det, der sker en acceleration. Så hvis ikke der er nogen kraftpåvirkning, så vil accelerationen være 0. Hvis ikke der er nogen, der sparker til bolden, så vil den ikke accelerere op, eller så vil den så fortsætte med den samme hastighed hele tiden. Det er smart at tænke på ude i rummet, hvor der ikke er nogen tyngdekraft. Hvis vi starter en bevægelse, så vil den fortsætte ud med den samme hastighed hele tiden. Hvis ikke der er nogen ydre kræfter på, hvis den samlede kraft er 0. Og det er Newtons første lov. Det her er den anden lov, og den tredje lov siger, at en kraft, hvis et legeme bliver påvirket med en kraft, så vil der være en modsatrettet kraft, der vil være lige stor, men modsatrettet. Godt. Og det er blandt andet det, man ser, hvis du har et legeme her, som er på en flad overflade, jamen så vil der være en tyngdekraft, men der vil også være en normal kraft, og den vil være lige stor og modsatrettet. Det er Newtons tredje lov. Godt. For ligesom at snakke om kræfter, så er det meget godt lige at have nogle eksempler på kræfter. Jeg har taget 4 eksempler op her. Der er tyngdekraften. Læg mærke til, at tyngdekraften er en
kraft i sig selv. Altså Newton har lavet sine tre love og en tyngdekraft. Og tyngdekraften er massen gange tyngdeaccelerationen. Den her lov har en begrænsning. Det er kun tyngdekraften ved jordoverfladen. Eller op på et bjerg, så bliver den lidt mindre osv. Men vi kan ikke snakke om ude i rummet her. Det her er på jordoverfladen. Hvis det er ude i rummet, så bliver det anderledes, fordi afstanden til jorden bliver mindre. Her ser vi den anden sammen. Godt. Den næste her, det er normalkraften. Normalkraften er den kraft, der er, når man sætter noget på en overflade. Og hvis overfladen er vinkelret, sådan her, ligger vinkelret på, så er normalkraften lige med tyngdekraften. Hvis det er en vinkel, hvis den er skrå her, så vil normalkraften blive mindre end tyngdekraften. Så, men vi siger bare, vi arbejder kun med at det er vandrette overflader, så den er lige med tyngdekraften. Gnidningskraften derimod, den er lige med, hvad er det for et materiale, vi har med at gøre, som gnider mod hinanden, så det afhænger, det er det, man slår op, en konstant, man slår op, og man skal både slå op en tabel, hvor man både tager højde for, hvad er det for et materiale, og hvad er det ene materiale og det andet materiale, og så får man en gnidningskraft, eller en gnidningskoefficient. Gnidningskoefficienten er 0, hvis det er is, så det er fuldstændig ingen friktion, og 1, hvis det er en meget høj friktion. Normalkraften her, nu er lidt i tvivl om, hvor høj den kan være, om det er 1, der er maksimal. Det må jeg lige slå op. Men i hvert fald, den skal ganges med normalkraften her, og så har vi gnidningskraften. Der findes også en fjederkraft, for K er hvor meget kraft man skal bruge på at udvide en fjeder 1 meter, gange hvor meget den udvider sig. Ved fjederkraften er det sådan, at kraften er modsat rettet udvidelsen. Så hvis man hiver det i en retning, så vil fjederkraften være den modsatte retning. Godt. Det, jeg vil snakke om her, det er to eksempler, som er super gode til at forklare Newtons anden lov. Hvis man nu laver Newtons anden lov, så det hedder, accelerationen er lige med den samlede kraft divideret med massen, jamen så får vi Newtons lov på den her måde, og det er ofte den måde, vi gerne vil have. Fordi, hvis vi nu har eksemplet her på et frit fald. Et frit fald, et læme her, der virker kun én kraft, der er tyngdekraften. Vi ser bort fra gnidningskræfter eller noget som helst friktion, kun tyngdekraften nedad her. Jamen, så har vi her, at den samlede kraft er lige med samlede kraft, divideret med massen, der giver accelerationen. Og da vi ved, at fra Newtons tyngdelov, at tyngdekraften ved overfladen er massen gange tyngdeaccelerationen, så står der m gange g, divideret med m, det giver, så ryger de ud her, og så har vi tyngdeaccelerationen. Ud fra det her kan vi se, at det passer med, at alle lemmer falder lige hurtigt, fordi de er uafhængige af massen. Det, der så er kludet her, det er, at vi har brugt kræfterne til at finde accelerationen, og så kan vi bruge bevægelsesligningerne. Fordi hvis vi har accelerationen, så kan vi bare sætte den her, og hvis vi har starthastighederne osv., så har vi det hele. Så lige så snart vi har accelerationen, så kan det muligt at integrere op, og så har vi ikke bare accelerationen, så har vi også hastigheden, og så har vi stedfunktionen. Så vi har det hele, hvis bare vi har kræfterne, så har vi accelerationen, og så har vi alle bevægelsesligninger. Puff, på en gang. Det næste her, et andet eksempel. Her er der en mand, der hiver en klods. Jeg ved ikke hvorfor, det gør han. Og han har en kraft i en retning her. Fordi den er på en overflade her, så vil der være en tyngdekraft her, og normalkraften vil være lige stor og modsat rettet. Ifølge Newtons tredje lov. Der vil så være en friktion, som vil være i den modsatte retning af der, hvor han hiver. Vi gør det sammen igen. De samlede kræfter divideret af massen, det er Newtons anden lov. De samlede kræfter, jamen hvad har vi af kræfter? Vi har en trækkraft i den her retning, og vi har en gnidningskraft i den anden retning. Så det er trækkraften minus gnidningskraften divideret med massen. Og vi ved, at gnidningskraften er gnidningskoefficienten gange normalkraften, og så kan vi ikke rigtig komme videre. Men hvis vi har tallene, så er det, at vi kan regne ud, hvad bliver accelerationen? Man kan se, at jo mindre gnidningskraften er, jo større bliver accelerationen. Det giver god mening. I den her. Man kan også se, at jo større massen bliver, jo mindre bliver accelerationen. Også godt at vide. Og så kommer det her eksempel her. Og det er et super vigtigt eksempel her. Fordi, hvad nu hvis vi har en person, der trækker den her klods afsted med konstant hastighed? Hvis en vedkommende trækker afsted med klodsen, han trækker og trækker og trækker, og han trækker sådan, så den her trækkraft lige præcis svarer til gnidningskraften. Hvad for en bevægelse får vi så? Jamen, hvis trækkraften er lige med gnidningskraften,
så er de samlede kræfter jo, de samlede kræfter jo 0. Og hvis vi har samlet kræfter, der er 0 her, det var massen, det giver 0, så er accelerationen 0. Så hvis glidekraften og trækkraften er lige store, så vil vi ikke have nogen acceleration. Men kan den så bevæge sig? Ja, det kan den godt.